Ja. Den tredje tekst i dag er fra Jonas' bog, og det er profeten Jonas, vi skal være samlet om i denne prædiken. Og det er især det andet kapitel. Vi skal begynde med at bede sammen. Og vi beder dig om, Gud, at du vil åbne vores øjne, at vi må se, hvor rig en Gud du er, og hvor rige vi er ved den nåde, du har givet os i din søn. Lad os få åbne øjne for nådens rigdom, som du har givet os i Jesus. Lad os få se dit faderhjerte. Lad os se det kors, som er rejst der, og ved hvilket vi har et evigt ja fra dig. Tak, at du i Jesus har givet os et evigt ja. Tak, at det gælder hver eneste af os her. Lad det budskab nå os. Amen. Jonas' bog er en af de 12 små profeter. Vi har jo så 16 i alt. Men, og de er jo forskellige, men personligt oplever jeg, at der ikke er nogen så speciel som Jonas. Og Jonas' bog er speciel på mange måder, men blandt andet derved, at den rummer kun et eneste profetisk budskab. Jonas er profet, men han siger én sætning. Det er det hele. Og den sætning, Jonas kommer med, det er kapitel 3, vers 4. Om 40 dage bliver Nineve ødelagt. Om 40 dage bliver Nineve ødelagt. Alt i Guds ord er givet af den hellige ånd, og det er talt med et mål for øje, hvert ord, som er givet. Også dette budskab. Hvorfor har Gud ofret en hel bog på dette budskab, og hvad er dets betydning også for os? Det tror jeg, vi forstår lidt bedre, hvis vi standser op for, hvad det er for en by, vi har med at gøre. Nineve. Nineve var verdens største by på dette tidspunkt. Og det var centrum i verdens største og stærkeste rige, Assyreriet. For cirka 10 år siden, der satte jeg mig for, nu så jeg hjemme hos Petra og Johan i her Grimbergs verdenshistorie stående. Den er ikke så slidt. Hvis I ser mit eksemplar, så kan I se, at der er nogle bind, der er meget slidt. Jeg har prøvet at læse mig igennem. Jeg har ikke nået det helt. Der er jo 15 bind eller sådan noget. De er på 500 sider af den stil. Men så læste jeg om Assyreriet der. Og det kunne du gøre, Johan, Petra. Det er tankevækkende. Det er det værste og mest grusomme rige, jeg nogensinde har læst om. Det er værre end nazi-riget. Det var et terrorrige uden sidestykke. En ondskab, som jeg ikke kender paralleller til. Og når Assyreriet skulle vinde udbredelse, så var man meget bevidst om, at man skulle være så grusomme, man overhovedet kunne ved de byer, man kom til. Man omringede dem, og de ting, man så gjorde ved kvinder og børn, da jeg læste det, tænkte jeg, det vil jeg aldrig nævne fra en prædikestol, og det vil jeg heller ikke nu. Men jeg var rystet. En ondskab og en grusomhed, og et Guds oprør uden lige.
og Nineve var hovedstaden, sæde for dette. På denne baggrund så kommer Nineve til at stå som indbegrebet af denne onde verden. Med dens grusomhed og dens gudsoprør. Og på den baggrund lyder det så, om 40 dage skal Nineve ødelægges. Om kort tid skal den verden afsluttes. Som jeg var inde på det i går aftes. Det eneste vi ved om vores fremtid, det er, at snart så får denne verden en afslutning. Der kommer en dag, som bliver den sidste. I de danske tv-aviser, der har vi haft en praksis, hvor man efter nyhederne, til sidst i tv-avisen, så fortæller man, hvad der så skal ske i morgen. Og jeg kan ikke lade være med, hver gang jeg ser det, så at tænke, hvad er det for et hovmod? Hvem er vi, at vi tror, at vi ved, hvad der sker i morgen? Der kommer en dag, hvor intet af det, de siger, sker dagen efter, kommer til at ske. Snart. Om 40 dage skal Nineve ødelægges. Det er det perspektiv, vi lever under. Der er intet af det, vi ser her, et flot nyt missionshus og jeres huse. Det, som er virkeligheden, er, at det skal brænde op alt sammen. Du kan tage en gul seddel af dem, som klistrer, og så kan du sætte det på alle de ting, du har, det skal brænde op snart. Det ved vi. Om 40 dage skal Nineve ødelægges. Det er det perspektiv, vi lever med. Det er den virkelighed, Guds ord vil trække frem for os, så den bliver levende for os. Og hvorfor vil Gud det? Hvorfor vil Gud minde os om den virkelighed? Det ser vi til sidst i Jonas' bog. I vers 11, det sidste vers. Skulle jeg ikke have ondt af den store by Nineve, hvor der er mere end 120.000 mennesker, som ikke kan kende forskel på højre og venstre. Det, som er hele linjen i Jonas' bog, er jo, at denne utroligt onde og grusomme by, den har Gud omsorg for, og den vil han frelse. Tænk, at han har omsorg for sådan nogen. Men det har Gud. Og nu vil han sende Jonas til dem for at prædike for dem, at om 40 dage skal Nineve ødelægges, så de kan blive vagt og blive frelst. Så de kan vågne op over for denne virkelighed. Der er en vækkelsestone, der går gennem hele Bibelens bog, og det er den vækkelsestone, som rejser spørgsmålet, er du rede nu? Og det er den vækkelsestone, Jonas skal være redskab for ind i Nineve. Og det er den vækkelsestone, jeg også gerne vil være redskab for. Jeg sad i lufthavnen i København her. Der stod gate 4 på mit boardingkort. Og så sad jeg sammen med en masse færinger der. Og så midt i forsamlingen foran mig, der sidder der en fyr, som bestemt ikke ser færøsk ud. Han ser meget arabisk ud. Og han sidder inde imellem, og det ser ud som om han beder. Og
ser meget intens og ikke særlig afslappet ud. Og jeg bliver en lille smule urolig, når jeg ser, at jeg skal på fly med ham. Og hvad gør jeg så? Jeg folder mine hænder, og så beder jeg. Og hvad beder jeg om? Jamen, jeg beder om, at der ikke må være noget at være frygte. Men jeg beder først og sidst for at have et afklaret forhold til Gud, når jeg nu skal ombord på det fly. For længere væk behøver det ikke at være, at jeg skal møde Gud. Jeg ved ikke om de ældste af jer, som er på min alder og op efter, I kan i hvert fald huske, da færgen Estonia gik ned. Den sejlede mellem Estland og Sverige, og der var mange danskere ombord også. Midt ude i Østersøen. De havde borgporten foran i skibet er ikke blevet lukket. Det vælter ind med vand, og midt ude i Østersøen, i løbet af en halv time eller noget i den stil, så synker skibet. Det går ned. Og mange hundrede drukner. Kort efter, at Estonia var gået ned, så skulle jeg sejle ud i Østersøen til Bornholm. Og jeg havde en kahyt nede midt i skibet. Og når vi så sejler ud fra København, ud i den kolde Østersø, så ligger jeg der og skal sove. Og hvad gør jeg så? Så tænker jeg, at dem, der lå midtskibs i Estonia, mange af dem nåede ikke ud. Og hvad gør jeg så? Så folder jeg mine hænder, og så må jeg tale ud med Gud. Nu. Alt må være opgjort mellem Gud og mig. Nu. Og så står vi en dag derhjemme i huset for et par år siden. Vi skal afsted på weekendlejr. Vi er kommet sent afsted. Vi nåede det ikke fredag, så lørdag morgen står vi og gør klar. Og så ringer telefonen, og Leila tager telefonen, og hun skriger. For hendes far er kun 63 år, og han har været sund og rask. Men den nat, det var Leilas fars sidste nat. Vi vidste ingenting. Han lå i sin yndlings sovestilling. Han lå sådan, som han allerbedst lå, når han sov godt. Og så bristede hjertet. Og så møder han Gud. Det budskab vil Gud nå Nineve med om 40 dage. I må gøre jer rede nu. Og vi tror, det kan vente, og vi tror, der kan gå lang tid, og ingen af os ved, hvornår. Og det utrolige er jo, at man kan lægge sig til at sove roligt, uden at have et opgjort forhold til Gud. Ole Hallesby holdt en prædiken, jeg tror det var i 1956 i Norge, som en del af jer har hørt om, tror jeg. Det er den mest omtalte prædiken i det 20. århundrede. Han holder den fra Storsalen i Oslo. Den kommer ud på Riksradioen i Norge over hele landet. En prædiken på 12 minutter. Og han taler til det norske folk, og han taler til den, som ikke er omvendt. Og der siger han så i den prædiken, hvordan tør du, som ikke ved, om du er frelst, lægge dig i din seng i nat og sove, når du ikke ved, om du vågner i helvede eller i din seng. Hvordan tør du gøre det? Den prædiken satte skel i Ole Hallesbys liv. Han blev hadet for den prædiken. Han blev bestormet af kritik fra mange i Norge, fremtrædende kulturpersonligheder, teologer, professorer. Voldsom reaktion mod ham. Han blev hadet. Men der skete også noget andet. Rundt om i Norge, så kom mennesker
og bankede på hos præsten og hos prædikanten og hos de kristne. For de måtte få deres sag gjort op med Gud, mens tid var. Den blev redskab til vækkelse. Det er Jonas' kald i forhold til Nineve. Om 40 dage går Nineve under, så er det nu. Men det underlige er jo, at Jonas' bog begynder med, at Jonas selv må vækkes og frelses. Der er 4 kapitler i Jonas' bog, og de første 2 kapitler handler om Jonas' egen omvendelse og frelse. I kapitel 1 hører vi fra begyndelsen om, hvordan Jonas får kaldet til at gå til Nineve. Og jeg har tit hørt om Jonas, men jeg tror ikke, det var før jeg læste om Assyrriet, at jeg forstod ham. Forestil dig, at der var en her i Klaksvik, som fik kaldet til at gå til grænseområdet mellem Afghanistan og Pakistan og prædike for talibanerne, at de må omvende sig, fordi Guds dom er nær. Vil vi undre os, hvis der var en her fra Klaksvik, som ikke ønskede at gå til bjergeområdet mellem Afghanistan og Pakistan og vidne for talibanerne? Det ønsker Jonas ikke, og jeg forstår ham godt. Ikke nok med, at de sikkert ville slå Jonas ihjel, men det er jo folk, som også har været årsag til utallige myrderier. Så hvis der er noget, man kunne tænke, så var det, at hvis der er mennesker, der ikke har fortjent det, så er det dem. Så er det dem. Jonas vil ikke gå. Og han vælger så at flygte fra Gud. Og Jonas tænker jo, som de fleste tænkte på det tidspunkt, at Gud han er jo bundet til det her land, til det her område ved Jordanfloden. Så hvis jeg flygter væk derfra, så kommer jeg også væk fra Gud. Så han tager et skib og sejler mod Tarsis og trodser Gud og forlader ham. Og hvis jeg skulle følge min naturlige tanke, så vil jeg sige, så er det vel også oplagt, at Gud så bare lader ham rejse. Og så sige, så får du bogstaveligt talt lov at sejle din egen sø. Men sådan handler Gud ikke. For han elsker Jonas. Og han kommer efter Jonas for at opsøge ham og frelse ham. Og hvordan griber Gud ind i Jonas' liv for at vække ham og frelse ham? Han griber ind med en storm og ryster hans liv. Og vi var et par stykker, der talte her i eftermiddag om nogle af dem, som vi har set gå væk fra den kristne menighed og slutte fred med synd i deres liv. Og hvad kan vi gøre? Det vigtigste, vi kan gøre, det er at folde vores hænder og bede Gud sende det, som er nødvendigt ind i deres liv, for at de må blive stoppet og vagt. Koste hvad det vil. Og det er vidunderligt, at vi har med en Gud at gøre, som i sin kærlighed vil det. Vil sende os de storme, som er nødvendige. Det er min trøst, og det er min bøn. Jeg har et ønske højere end noget andet, og det er, at Leila og mine 3 drenge og jeg selv, vi må nå himlen. Og der er få ting, jeg har bedt så meget om som det. Gud, koste hvad det vil, send os det, som er nødvendigt, for at vi bliver løst fra denne verden og knyttet til Jesus og knyttet til himlen. Og er vi på vej væk, så stop os. Og vil vi ikke høre dig, så gør det ondt for os. Så gør det hårdt. Gør hvad du vil, Gud. Jeg vil nå himlen. Leila, hun er god til at finde sange.
som vi kan spille i bilen. CD'er og nogle sange, hun henter ned fra nettet. En af de sange, vi har hørt meget tit i bilen. Jeg glæder mig over, at drengene får lov at høre med og lære den. Den har et omkvæd. Whatever it takes. Hvad det end koster. Whatever you must lead us through. Whatever it takes, Lord, do. Hvad det end koster, og hvad du end må føre os igennem, Gud, så send os det, for vi vil hjem til himlen. Og der er en bøn, jeg beder igen og igen, og et vers, som går igen hos mig i mine bønner fra en af vores dejlige sange. Og jeg ved naturligvis ikke, hvordan det lyder på færøsk. Du, dit værk oblive, regn og sol du give. Gør som du det vil. Blot du så mig føre, at til sidst mig høre himmeriget til. Gør hvad du vil, Gud. Send regn, send sol. Bare du fører mig sådan, at til sidst mig høre himmeriget til. Det beder jeg om for mig, og det beder jeg om for vores drenge. Og den bøn hører Gud. Er det ikke fantastisk? Og han hører den i Jonas' liv. Og han hører den ved at sende en storm. Med tårnhøje bølger. Og folkene på skibet, de forstår, hvad det er, der er årsagen til denne storm. Herren sendte, vers 4 i kapitel 1, Herren sendte en stærk storm over havet, og den blev til en orkan, så skibet var ved at blive slået til vrag. Sådan handler Gud i sin kærlighed, når han vil have en synder hjem. En orkan, så skibet er ved at blive slået til vrag. For der er en her, han vil frelse. Har han fortjent det? Det har han ikke. Men han er genstand for Guds kærlighed, der vil frelse. Jeg talte i Hillerød med, der var en af vores ældre i menigheden. Hun er enke. Og hun lå syg derhjemme. Og hun fortalte mig så noget om sit liv. En gammel dame. Og hun sagde, du må godt fortælle det videre, hvis det kan blive nogen til hjælp. Og det tror jeg, det kan. Jeg kom i deres hjem, da jeg var dreng, sammen med mine forældre. Og jeg kendte dem ganske godt. Og hendes mand, han var en mand, der var rigt udrustet. Han var meget dygtig. Han fik inden for sit erhverv, så fik han den allerhøjeste post, man overhovedet kan få. Han fik stor ære, og han fik en stor løn, og han fik en stor status, og en flot titel. Og han var genstand for respekt og anerkendelse i sjælden grad. Og samtidig så kendte hun ham som en kristen, der levede med Jesus. Indtil hun så en dag er med til firmafest i det firma, hvor han er leder. Og der er hun chokeret. Hun er chokeret over at opleve sin mand der, den måde han taler med de andre, det han griner med af, den adfærd han har der mellem sine medarbejdere og kolleger. Hun er så chokeret, så hun er rystet i dybet over, hvor er min mand henne åndeligt. Og hun kan mærke og se, at der er noget her, der har fået hans hjerte og sind. Og så fortæller hun dagen efter, om morgenen står de op sammen, spiser morgenmad sammen. Hendes mand tager afsted på arbejde, og hun falder på knæ. Og hele den dag, der beder hun for sin mands frelse. Og siger hun så, fra den dag gik alt galt. På en dag mister de alle deres penge. De går fra at have en kæmpe rigdom til at have en dyb gæld. De må flytte fra deres hjem. Han mister al anerkendelse, al ære, al status. Han står tilbage som et vrag. En storm, der slår ikke skibet, men manden til vrag.
Og så vågner han. Så vågner han og forstår, hvor han er henne og kommet hen åndeligt. Og der er nogle få år tilbage af hans liv. Men i de år, der møder jeg ham igen. Og der er alt det her gået i stykker. Og der er en ting, der er blevet stor for ham. Det er Jesus, og det er himlen, og det er håbet. Og han fortæller med tårerne rendende ned over kinderne, at det her var nødvendigt. Men nu er han frelst. Så får han kræft og dør. Og en dag skal jeg se ham. Livet her, så kort, og så venter milliarder, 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 milliarder af år. Hvad er vigtigt? Hvad er vigtigt? At have min sag med Gud i orden nu. Koste hvad det vil. Det ser Gud. Og han ser det, når jeg ikke ser det længere. Og jeg beder ham, Gud, når du ser det, og jeg ikke ser det, tag det fra mig. Whatever it takes. Whatever you must lead me through. Whatever it takes, Lord, do. For jeg vil hjem. Gud bruger de midler, det må du forstå, som medvirker til, at du målet kan nå saligheden. Det er sådan en Gud, vi har med at gøre. Hvor er det godt. For jeg vil hjem. Gud sender stormen til Jonas. Og efter stormen, så sender han et havdyr, som sluger Jonas. Og hvad sker der så med Jonas i havdyrets bug? Hvad sker der med ham i havdyrets mave? Jeg ved ikke, hvad der sker med Jonas rent fysisk, men hvis du læser kapitel 2, så er der meget, der tyder på, at Jonas dør i havdyrets bug. Det er lidt klarere i den hebraiske tekst, end vi ser det her. I vers 8 står der i hvert fald i den danske oversættelse, da mit liv var ved at ebbe ud. Der står der faktisk på hebraisk, da mit liv ebbede ud, da jeg døde. Og han taler jo om at være sænket ned i dødsrigets dyb, vers 3. Fra dødsrigets dyb råbte jeg om hjælp, og du hørte mig. Jeg ved ikke, om Jonas dør. Det kunne der være noget, der tyder på, og Jonas er jo et billede på Jesus, der oprejses efter 3 dage. Som Jonas var 3 dage og 3 nætter i havdyrets bug, skal menneskesønnen være 3 dage og 3 nætter i dødsriget. Og Jonas bliver kun så meget stærkere et forbillede på Jesu opstandelse, hvis han faktisk er død. Jeg ved ikke, om han gjorde det, men jeg ved, at Gud førte Jonas til dødens grænse. Og her ved dødens grænse, der bliver Jonas frelst. Og det er utroligt godt at se, hvordan det gik til. For da Jonas bliver ført til dødens grænse, så kommer han i nød. Og hvad er det, der bliver Jonas' nød? Jeg har ikke kigget i den færøske bibel, men i kapitel 2, der er det sådan i den danske, at man kan se i den danske bibel, at vers 4-7 er skilt ud som en enhed. Vers 4-7 er en del af Jonas' bøn, og på hebraisk kan man se, at det er et stykke, der udgør en enhed. Og det her afsnit fra 4-7, det er bygget op på den måde, at det første svarer til det sidste. Det, der kommer som andet anliggende i bønnen, det svarer til det næstsidste. Og sådan bygger man poesi op på hebraisk. Og det gør man, fordi man vil rette opmærksomhed mod det, der står i midten. Det, som er centrum i Jonas' bøn, det er det, der står i midten i vers 5. Her møder du selve det centrale anliggende i Jonas' bøn, da han er i nød. Og prøv at høre, hvad der er hans nød. Jeg tænkte, jeg er jaget bort fra dig,
får jeg igen dit hellige tempel at se. Det er jo mildt sagt tankevækkende. Her er en mand, der har gjort alt, hvad han kunne for at komme væk fra Gud. Der er intet, han hellere vil, end aldrig at skulle have med Gud at gøre igen. Kunne han bare blive fri for Gud. Og så sender Gud stormen. Og så lader Gud Jonas synke ned gennem det mørke vand i en orkan og blive slugt af et havdyr. Forestil dig det. Og så kommer Jonas i nød. Og hans nød er ikke at redde livet. Hans nød er jeg i evighed nu skilt fra Gud? Er jeg i evighed fortabt? Frels mig, Gud. Jonas, prøv at lægge mærke til det. Han beder ikke om, at han må redde livet. Det er ikke det, han beder. Gud, lad mig ikke i evighed være skilt fra dig i mørket. Det bliver hans nød. Hvorfor bliver det hans nød? Hvad er det, der vækker den nød i ham? Det er det, som Jonas har med sig. Hvis du læser kapitel 1, vers 9, så bekender Jonas der, jeg er hebræer, og jeg frygter Herren himlens Gud, som har skabt havet og det tørre land. Jonas kender Gud. Han er vokset op, han har hørt Guds ord, han har lært Gud at kende. Det er i ham. Og midt i det, at han flygter fra Gud, så ved han har med at gøre med himlens og jordens skaber og herre. Det er i ham. Det er i hans sind. Denne virkelighed, dette budskab. Og nu sender Gud stormen. Han lader ham synke ned i det mørke vand. Han lader ham blive slugt af havdyret. Og så bliver det levende. Det han ved om Gud. Lad mig ikke være skilt fra dig i evighed, Gud. Det bliver hans nød. I vores menighed derhjemme i Hillerød, der er der en kær bror, som er en Jonas i vores menighed. Christian hedder han. Han er vokset op i en kristen familie, og han har hørt om Jesus fra han var helt lille. Hans far var prædikant, og han vokser op og er med i børnearbejde og det hele. Men som ung vender han ryggen til Gud, og han går ud i verden, og han lever i verden, som unge vantro gør det. Og hans forældre er i nød for ham, de beder for ham. Og indimellem, så når der er nogle ydre begivenheder, som kan gøre ham urolig, så bliver han mindet om Jesu genkomst. Og han ved godt, at han ikke er reddet, men han skyder det fra sig. Og så lever han videre og gør sig hård. Og hans far og mor beder og beder og beder om, at Christian må blive frelst. Og så bliver Christian soldat, og en nat er der øvelse ude i et terræn, hvor Christian han kører på motorcykel. Og det er et terræn, hvor de så også har kampvogne, tanks kørende. Og på et tidspunkt så kører Christian på en grusvej, en hård grusvej med sin motorcykel, og han overhaler en tank. Men da han slår ind på vejen igen, så skrider hans motorcykel. Og han falder af og vælter om på vejen. Og han ligger på tværs af vejen, og så kommer kampvognen rullende. Tanken kommer med sine larvefødder, og den kører hen over maven på ham med 42 ton på en grusvej. Og så skriger Christian. Så skriger han på Gud. Det har han ikke gjort i mange år. Men nu skriger han på Gud, og hvad skriger han om? Han skriger ikke om, at han ikke må dø. Men han skriger om, at han ikke må gå fortabt. For han ved, at han er fortabt. Det er i ham. Og så hårdt griber Gud ind.
for at vække den bøn hos ham, at jeg må blive frelst. Og der er ingen, der kan forklare, hvordan Christian han overlever. For man kan ikke overleve at blive kørt over af larvefødder med 42 ton. Men Christian overlever, og han bliver frelst. Og han er et levende vidnesbyrd om, hvor hårdt Gud kan gribe ind i vores liv, fordi Gud vil have os hjem til himlen. Sådan handlede Gud i Jonas' liv. Og sådan handler Gud i vores liv. Gud fører Jonas til dødsrigets grænse, og der råber han på frelse. Og så er det fantastisk at se i Jonas' bog, hvad Guds svar på bønnen er. Fordi det, som vi ser i kapitel 2 fra vers 7 og frem, det er, at Jonas takker Gud i havdyrets bug. Og jeg tror, der er mange af jer, der har læst det. Og man tænker, hvad sker der her? Han takker jo for frelsen, allerede mens han er i havdyret. Han priser Gud, fordi Gud har svaret hans bøn. Men han er jo stadigvæk i havdyret. Ja, for frelsen er ikke, at Jonas får livet. Frelsen er, at Jonas får fred med Gud i liv og død og evighed. Og den tro og den fred får han der. Han frelses. Og så har han fred med Gud, og så kan han dø. Og så har han del i evigt liv. Men så bliver han også spyttet ud igen. Ja. Ja, så skulle det ikke være nu. Men frelsen, rigdommen, herligheden, det er ikke, at han får et lidt længere liv her, men det er, at han har fred med himlens Gud. Syndernes fulde forladelse og evigt liv. Vores herlighed, det er ikke, at vi får et længere liv end andre. Et nemmere liv end andre. Et rigere liv end andre. Men at vi har fred med himlens Gud. Vores synders fulde forladelse og evigt liv. Og levnes intet mig tilbage. Himlen kan mig ingen tage. Ejer ikke jeg et strå. Himlen er mig nok at få. Og hvad har vi så at vidne om? Hvad har vi at give? Hvad har Jonas at gå til Nineve med? Han har det at vidne om. Syndernes forladelse, fred med Gud, evigt liv. Det er vores budskab. Og ingen sinde ser vi det så klart, den rigdom vi har, som når vi holder begravelse. Vores yngste søn mistede sin klasselærer i 2. klasse. For 14 dage siden, hun blev begravet fredag i sidste uge. For en uge siden. Hun er på min alder. Hun blev syg. Vi kom til at tale om det her tidligere i dag med Kreuzfeldt Jakobs syge, med mund- og klovsyge, omkring vinterferien. Og der går 2 uger, så kan man ikke tale med hende mere. Hun kan ikke se. Og så er hun hjemme nu. Og det gør ondt, og det er hårdt. Og der står en mand tilbage, min gamle klassekammerat, står tilbage. Men der kommer en dag, hvor han skal tage sin hustru i sin arme igen. Der kommer en dag, hvor jeg skal omfavne min far igen. Jeg skal lægge min kind mod hans kind. Og mærke min fars nærhed igen. Der kommer en dag, hvor Leila skal se sin far igen. Og ved begravelserne synger vi lovsangen, for der er en, der er nået hjem.
Det er vores rigdom. Syndernes forladelse, fred med Gud, evigt liv. Det er en herlighed uden lige. Vi agter det ikke. Vi glemmer det. Vi bliver så optaget af alt muligt andet. Men så bliver vi ført ind i møde med Guds ord, så skal vi mindes om det. Hvad det er, vi har. Og som ingen kan tage fra os. Og hvad vi har at vidne om. Hvad vi har at give. Kan vi vidne om dette? Med klarhed og kærlighed på samme tid? Ja. Jeg tror, jeg skal slutte. Men jeg vil slutte med at give et eksempel på det her. Fra en præst, som var præst for over 100 år siden, lige ved siden af der, hvor vi bor. Jeg blev opmærksom på det. Der var en, der fortalte mig om ham, og jeg har læst om ham for længe siden. Men nu blev jeg gjort bekendt med et brev, han har skrevet. Han var en vækkelsespræst, og det var hans nød, at alle han mødte måtte komme med på himmelvejen. Og så har han en søster, som ikke er kristen. Og den nød for ham, at hans søster og hendes mand må blive frelst. Så sker der det, at de har et barn. Hans søster og svoger har et barn. En lille dreng, der hedder Karl, som dør. Og hvad skriver man til ikke-kristne, der har mistet et barn, som de har elsket højt, en dreng? Hvad har vi at sige? Hvad har vi at sige? Nu skal du prøve at høre. Han skriver til sin svoger. Kære Rousseau, det gør altid ondt at skulle skilles fra det i livet, man holder rigtig inderligt af, og derfor så gerne ville have lov til at beholde. Og jeg kan tænke mig, at en fars og mors tab af et barn, som jo er deres skat, må gøre voldsomt ondt og efterlade et dybt savn. Men trøsten for dig og Andrea, om I ville gribe den, skal være denne. At jeres lille Karl, så sandt han i dåben, blev et Guds barn, er gået hjem til et bedre hjem. For det at udvikles og vokse, indtil vor Herre Jesus kommer tilbage igen på denne gamle jord, og hele verdens ende er der. Og dette siger jeg ikke for at være højtidelig som præst. Jeg siger det ikke for at bruge den sædvanlige præstetale. Men dette siger jeg, fordi jeg virkelig selv tror på det, og er vidst på, at Karl nu fryder sig i et lys, vi ingen anelse kan have om, hvor dejligt det egentlig er. Og dette er fremdeles trøsten, den vældige trøst, der er i stand til at læge det smerteligste sorg, om I ville gribe den, kære, at I kan komme til at eje Karl igen, sådan at I kan kende, at det er jeres egen Karl. Kun befriet for alt det, der hæftede ved ham som ved et hvert syndebarn. For vi har jo lov til at tro på kødets opstandelse. Altså på, at det lille legeme, I nu har i kiste derhjemme, skal rejses en gang af graven. Forherliget. Men dog det selv samme legeme, med samme øjne, samme mund osv. Så at det kan kendes. Dette er noget helt andet end den udødelighedstro, der løber om blandt folk om sjælens udødelighed. For deri er der sandelig ingen trøst, at vi skal leve et sjæleliv, et åndeliv, hvor vi ikke kender hinanden, ikke kan tale med hinanden, eller overhovedet have noget at gøre med hinanden. Det er jo en ren spøgelsestro, som ikke giver nogen virkelig trøst, hvad allerbedst kan mærkes hos folk, der ikke er kommet længere ind til denne udødelighedstro. De bliver ved at være lige bedrøvet, når døden tager de kære bort fra dem. Hvor vil jeg nu ønske, kære, at I ikke måtte tage, hvad jeg her har skrevet som præstetale, men at I måtte tage det som et ord fra Herren. Tro på Jesus, at han er den eneste, der kan gøre det godt mellem Gud og jer. Tro på ham, Guds enbårne søn, så skal I eje Karl igen i opstandelsen. Så behøver I ikke at sige farvel for evigt, men når kisten skrues til, så sig farvel min dreng, så længe. Vi ses igen.
Hvor Herre trøste jer med denne trøst. Det ønsker jeres trofaste bror og svoger, Johannes Jansson. 2 måneder efter, at han skrev det her, så døde han. Efter at han var død, så blev hans søster omvendt, og hans svoger blev omvendt, kom til tro på Jesus, i forlængelse af hans vidnesbyrd her. Gud giv, at som det var levende for ham, at det må blive levende for os, og at vi må komme ind i denne fred med Gud, mens tid er, og at vi må blive redskaber for denne fred, mens tid er. For om 40 dage bliver Nineve ødelagt. Lad os bede. Kære Jesus, tak, at du er kommet for at give os fred. En evig fred i dit blod. Og jeg beder dig om, at ingen her i aften må lægge sig til at sove i deres seng, uden at de har talt med dig, Jesus, og uden at de ved med sig selv, at alt er gjort op mellem dem og deres Gud og Far. Kom, Helligånd, og gør det til det alt overskyggende og ene afgørende i vores liv, at vi må have syndernes forladelse, fred med Gud og evigt liv. Og kom og vis os, åbenbar for vores hjerter, hvor stort det er, at eje en evig fred i Jesu blod. Amen.